I Næstved er Torben ude ved en voldssag. En ung mand stikker af fra politibilen. Han er bange for politihundene. Han er ikke anholdt, og vi skal bare have fat i ham for at få beroliget ham, og så skal vi have ham så vidt muligt væk fra byen. Jeg sagde til dig, jeg var bange for hunden. Tis stille. Jeg sagde til dig, jeg var bange for hunden. Jamen, det kan ikke godt noget. Den lukker inde. Nej, men den gør sgu da alligevel. Jeg kan sgu da ikke, man kan sgu ikke bestemme over dyr, de skal sgu ikke. Nej, men så skal du sgu da ikke have jeres hund med. Hvad? Jamen, står du og griner? Står du og griner af mig, eller hvad? Slap nu af. Står du og griner af mig? Du står. Hvad er det for en smil, du har på? Du skal da ikke sidde godt. Hvad er det for en... Det er du. Jeg har ikke knyttet næve. Jeg står og peger. Er det en knyttet næve? Vi har været rigtig flinke mod ham, og virkelig været service-minded for at få ham væk fra byen og få kørt ham hjem. Og prøve på at hjælpe ham på forskellige måder. Kan du finde ud af selv at gå hjem, så hvis du kører med os? Jeg kan godt finde ud af selv at gå hjem. Godt, men hvad er det for en hund? Så går det tit stille. Hold kæft, mand. Hvad er det for et fucking politi, vi har? Hvad siger du? Er du færdig? Ja, det er fint nok. Jeg begår ikke modstand. Der er ikke nogen grund til at yde vold. Jeg begår ikke modstand. Jeg slapper helt af. Han virker aggressiv. Derfor så tør vi ikke ham gå op i byen mere. Så vi vælger så at anholde ham. Det er meget god til faktisk at give håndjern på. Ja, nej, ikke rigtigt. Der er ikke nogen grund til at stramme håndjern. Jeg gør sådan set ikke modstand. Man kan godt kalde det en præventiv anholdelse. Og derfor at få ro i byen og for ikke at tingene de skal eskalere. Tis stille. Han er meget urolig, så bliver hundene også urolige, og hundene de begynder at gø ind i bilen. Oppe 27, vi kommer til stationen plus 1. 2707. I forstår slet ikke, hvor bange jeg er for hunden. Og så kommer du og forstår ikke, hvorfor jeg sidder og rasselslagende bag en fucking sten. Personen han var meget alkoholpåvirket. Jeg er godt klar over, at dine kollegaer kommer og troede, at jeg spillede skal heller ikke rende rundt og kalde fucking politi og svine også til, vel? Nej, men det skal jeg ikke. Men de tårer, der er nede af mine kinder, det er skuespil. Tror du, den hund der, den er bare min bedste ven. Men den der håndjern der, de er rimelig stramme. Kan I løsne den? Ja, lige om lidt, du. Du skal bare lige stive først, så kan jeg ikke løse den. For helvede! Kom.